Hej. I har købt et nyt vatterpas i går. Vi siger, I har købt en ny Excel byg, og I ved ikke, om det er lige. Nu skal jeg vise jer, hvordan man finder ud af, hvordan det er lige. Man skal bruge en væg, et vatterpas og en blyant. Først du gør, det er at finde ud af, om det er lige her. Jeg skal lige finde det. Det er her. Sætter en streg herhen. En streg herhen. Og en streg her. Og så vender I det om. Og gør sådan her. Så er det lige. Der skal den gerne. Hop, ja. Det er vatterpas. Det passer samtidig. Så I kan købe det mærke her, hvis I, hvis I godt vil have et ordentligt mærke. Det er et rigtig godt mærke. Så, og blyanten, det er bare en ganske almindelig blyant. Tømmerblyant. Så.